kan oplyse til rytterne, at anden runde starter 5 minutter efter sidste rytter har forladt banen i første runde. Og vi kommer med den nye startrækkefølge så hurtigt som muligt selvfølgelig. Den vil også være fint på live, men vi skal nok også oplyse over højtaleren. Det er så, at den rytter, der har flest fejl og starter først, og så videre derude. Og vi tager selvfølgelig også tid med. Så hvis der er 4 med 0, så er det tid, der afgør.